Det gik ret godt. Et stort stykke og 3 lidt mindre stykker. De sidste stykke her, vi fik op, det ser jo ret spændende ud. Der er ikke ret mange, der vil anse det for at være et stykke rav. Hvis vi lige prøver at tage en sortsten og ligger ved siden af, så kan man se. Ja, nu kan jeg sagtens se det rav, men det er jo ikke alle, det kan. Men altså vægten, den er tung. Den er meget let. Og hvis vi holder op mod lys, så kan vi jo se, at den lyser meget rødt. Flot stykke på 5 gram. Og der er et par andre stykker her, som også er ret fine. Og så det store stykke her, jeg er ret spændt på. Det skal nok være omkring 30 gram. 30 gram vil jeg regne skyde på. Men det er i hvert fald en fin fangst. Og ja, det er bare sådan, jeg gør, når jeg er ude og finde rav. Nogle gange skal man selvfølgelig gå lidt længere tid, inden man fanger noget, men nu i dag er det stigende vandstand, og i går var der kraftig pålandsvind, og det betyder altid, at der er noget ude i havbunden, der er rusket til løs, og så bliver så skyllet ind med næste højvande, og det er lige nu, det sker, så hvis vi prøver at kigge alt i kysten, så er der nok også andre ude. Ja, så er vi kommet tilbage til parkeringspladsen, og det har vi et par gode timer dernede. Vi kan jo se her nogle spændende stykker, som har været så. Både store og små stykker. Det mørke stykke her, det ser jo spændende ud. Der er også lidt spændende et. Og her. Og et fuldstændig klart stykke her. Og her. Også nogle spændende stykker. Men ellers, det er vel på gode timer. Og den slags stykker, vi ser her, det er nok mange, der synes, det vil være et voldsomt stort stykke. Men herude i Thyborøn er den slags stykker her faktisk standard, når der er gang i en dagen før. Så det er vel på gode timer. Så god ravjagt.